Det er sensommer, og lige om hjørnet venter efteråret med det storme og kraftige regnskyl. Derfor så skal vi have sikret, at vores hus kan modstå de her kraftige regnskyl. Vi skal have renset tagrenden, så ikke alt vandet løber ud over eller endnu værre ned ad facaden og opfugte denne, som kan ende med råd og svamp. Det er nemt at rense tagrenden. Det tager 5-10 minutter, og det vi skal have tjekket, der er, at alt det her tagrensnas, der ligger nede i bunden, det skal vi have renset op. Vi skal have tjekket, at faldet er korrekt, så alt vandet løber hen og ned i nedløbet. Og så skal vi have tjekket, at alle endebundene sidder helt korrekt. Når du skal rense tagrenden, så kan du gøre det nemt ved at lave din egen tagrendeskål. Du skal bruge en plastikflaske og en kniv, og nu skal du se, hvordan du gør det. Det er vigtigt, at du skærer væk fra dig selv. Og så nede i bunden, så laver du en lille tunge. Og sådan ser den færdige tagrendeskål ud, med en tunge for neden til at rense al snasken op. Så skal vi i gang med at rense tagrenderne. Vi fjerner først lige den her løvsamler, som har til hensigt at tage blade og grene, som kommer, og sikre, at de ikke løber ned i vores nedløb. Og så er det, vi kan se, at tagrendeskålen den er rigtig god. Tungen kommer helt ned i bunden af tagrenden. Og som I kan se, så efterlader den tagrenden fuldstændig ren, og kun lige til at skulle skylles efter. Jeg fortsætter med at få renset hele tagrenden. Og i det her tilfælde er der rigtig meget snask. Så det er godt, vi kommer herop. Så er vi faktisk parat til at sætte løvsamleren på plads. Og den kommer til at sidde her, hvor nedløbet kommer. Og den er altså rigtig praktisk. Den samler alle de blade, der kommer her lige om lidt. Og sikrer, at de ikke løber ned i dit nedløb. Sådan der. Så sidder den på plads. Så skal vi have tjekket, at tagrenden har det rigtige fald. Det skal være sådan, at faldet er ned mod nedløbet, så alle de store mængder regnvand kommer hurtigt og uhindret ned i kloakken. En tommelfingerregel er, at der for en meters penge skal være cirka 5 mm fald. Så nu lægger jeg mit lodbræt op og konstaterer, at i det her tilfælde, jamen der har tagrenden faktisk et fornuftigt fald. Så når der kommer rigtig meget regn, så vil det løbe ned i nedløbet og ud i kloakken. Det sidste vi skal have gjort, inden vi skyller efter med vand, det er at have tjekket endebundene. Og i det her tilfælde, der havde vi faktisk en endebund, der var faldet helt af. Så jeg har fået fat i noget tagrendelim, som jeg får puttet på min endebund. Og det skal ikke være fedtet med det. Få det smurt godt ud hele vejen rundt. Og så klikker vi endebunden på ny. Sådan der. Og mens den sidder og tørrer, så kan du hoppe videre til den næste tagrende, som du kan få renset. Og når du er færdig med den, så kan du komme tilbage og skylle efter med vand. Det sidste vi skal gøre, det er lige at få renset tagrenden efter. Og der er det nemmeste lige at tage en vandkande og få hældt efter. Så kan du også kontrollere, at faldet er den rigtige vej. Og I kan se, at vandet her løber rigtig fint ned i vores nedløb. Og nu er vores tagrende helt parat til de store mængder regnvand, der kommer her i efteråret.